Velkommen til Holland, og velkommen til Fletcher Hotel Restaurant Ebeltsvolle. Beliggende i Hoog Veluwe Nationalpark er de sidste 10 minutters køretur en skøn tur gennem naturen. Der er muligheder hele året for familien, for par, hvad enten I vil være aktive eller I vil have afslapning. Velankommet til hotellet finder I masser af gratis parkeringspladser. Fletcher Hotel Restaurant i Ebeltsvolle. Velkommen til. I receptionen modtages I med smil og god service. Hotellets lobby giver os muligheder for hyggestunder, eventuelt med en god kop kaffe, eller hvem ved, en kold drink. Egen lille check-in station til de mindste gæster. Hotellets restaurant byder indenfor. Det er her den daglige morgenmad indtages, og den inkluderede middag bliver også serveret her. Stort buffetområde til morgenmaden med kaffespecialiteter, juice, brød, æg og andet godt til den gode start på dagen. Friske krydderurter. Et sjovt og anderledes indretningsindslag her i restauranten. Skøn terrasse med mulighed for hyggestunder midt i naturen. Kaffespecialiteter, snacks og longdrinks. Det lyder som en dejlig afslutning efter en dag ude i naturen. Behagelige og komfortable værelser, som sikrer den gode søvn. Indendørs swimmingpool, bowlingbane, udendørs tennisbane, Fletcher Hotel Restaurant Ebeltsvolle. Velkommen til nydelser midt i naturen.